luften med den sidste nyhedsudsendelse her denne lørdag til Vildbjerg Cup. Vi har jo altså været i luften en gang, det var i formiddags. Nu går vi altså på her, og det er blevet aften i det midtjyske. Og vi har gæster med, som er med gennem hele udsendelsen fra Øster Hanherred. Kan I vinke, sige hej til seerne derinde? Og vi har mange ting, som vi skal snakke om. Vi skal blandt andet høre, om I er kommet i en finale. Vi skal høre, om I spiser meget slik. Og om I egentlig også går i seng på det rigtige tidspunkt, når nu man er til Vildbjerg, skal være veludhvilet. Men alt det er noget, som vi vender tilbage til. Fordi vi skal først lige til et indslag, som kommer til at handle om noget, der er foregået. Nemlig her på torvet. Fordi Vildbjerg Cup, de har haft besøg af en helt særlig freestyler. Det er Maimi Asghari, som kan lave specielle lækkerier med bolden. Hun deltager i mange arrangementer landet over, og Vildbjerg var heldigvis et af dem. Jamen, jeg er blevet inviteret herned med Lightguard, som jeg er ambassadør for, til at lave nogle tricks og tunneller med børnene, der er med i den her turnering. Hvordan er det så at være til, hvad hedder det, det fjerde største fodboldstævne i Nordeuropa? Det er mega hyggeligt. Jeg har savnet den stemning, der er i de her turneringer. Det er efterhånden ret mange år siden, jeg selv har spillet turneringer som de her, så det er en mega fed oplevelse, og det er så fedt at se, at der stadig er så meget opbakning blandt børn i fodbolden, og også blandt piger. Så det er mega fedt at se. Når du så skal lave tricks og tunneler, og så er det sådan noget, hvor spillerne skal udfordre dig, eller hvor du skal lære dem noget også? For det meste så spørger de mig faktisk bare om, hvad jeg kan lave, eller så har jeg et yndlingstrik og spørger, kan du lave den her, kan du lave en dobbeltjørn rundt, kan du lave en AK3000? Og så prøver jeg ligesom at lave det, de spørger mig om. Nogle gange kan de spørge mig om, hvad er de bedste tricks, kan du vise det? Og så andre gange, hvis de tør, så prøver jeg at lære dem nogle tricks, men det er sjældent, at de tør at vise noget, fordi jeg er ret generet af mange af dem, når de kommer hen på at snakke med mig. Hvordan er det så at være sådan en populær skikkelse, der efterhånden mange, der kender dig? Ja, jeg synes, det er mega hyggeligt. Jeg elsker, hvad TikTok har gjort, og platformen har bare givet mig så mange fede muligheder til at være sammen med de her børn, og jeg elsker det. Jeg elsker at have så stor en rolle. Og jeg elsker bare at se de små ansigter, der bare helt lyser op, når de ser en og bare gerne vil lære nye ting 24/7. Så jeg synes, det er så fedt. Jeg elsker det. Jamen, fantastisk at se Asghari, hun laver tricks. En af de der helt store, som er helt store på TikTok, hedder det. Og Christine og Maria, hun er ikke ukendt for jer. I følger hende også på TikTok. Fortæl mig lidt om, hvorfor gør I det? Jamen, fordi de tricks, hun laver, de ser fede ud, og man kan lære rigtig meget af at se dem. Ja, jeg har ikke andet at sige, end at vi følger godt med, da hun laver nogle gode tricks, som vi kan lære noget af. Er det nogen, som I efterligner også? Ja, vi prøver. Lad i hvert fald prøve. Ja, har I spillet med en? Nej. Du tænker at spille med en? Ja. Det kan være, at I får muligheden på et tidspunkt. Det er altså Øster Hanherred, hvor vi har fået gæster ind, og så er det altså hele holdet, som er med os i aften. Og for dem, der ikke lige ved, hvor Øster Hanherred det er, så er det Brovst. Er det korrekt? Ja. I Nordjylland. Mm-hmm. Og det er Christine og Marias faktisk første Vildbjerg Cup, som de er til. Så hvad forventede I egentlig, inden I skulle til Vildbjerg Cup? Jeg ved ikke, hvad jeg forventede. Jeg forventede bare, at det var fedt, og det er det. Og hvorfor, Christine, er det det? Fordi vi får en meget bedre sammenhold ved, vi er sammen i 3-4 dage og snakker meget. Ja, bare hygger os sammen. Okay. Og det er noget med, at I kan ikke sove længe, ligesom I kan derhjemme. Altså til klokken hverken 9 eller 10 eller noget. Kan vi ikke. Hvordan er det der med sengetid og op og sådan noget? Der skal være ro kl. 23, og så bliver vi vækket mellem 7 og 8. Ja. Men er der så ro kl. 23? Nej. Nogle af de større, de larmer lidt om aftenen efter 23. Ja, men I går selvfølgelig i seng? Ja. Ja, og ingen telefoner og ingenting? Åh, okay. Let. Ja. Ja. Men er det noget med bare, at trænerne ikke opdager det? Nej, de er meget med på, at vi bruger vores telefoner lige en halv times tid, inden vi sover. Ja, men det skal der også være plads til. Men når man sådan ikke spiller kampe, fordi der er jo en hvad skal vi sige, en rumtid mellem, at I ikke spiller kampe, hvad foregår der egentlig? Hvad laver I? Der går vi enten spiser, eller så går vi tilbage til vores camp og hygger der.
og snakker en masse sammen og griner. Og, ja, vi hygger os bare. Okay, så det er ikke sådan, at I går og keder jer mellem kampen? Nej. Snakker I med andre nationaliteter? Nej, ikke rigtigt. I hygger jer bare holdet sammen? Mhm. Ja. Og så er der jo også det der med, at når man er afsted som hold sådan i 4 dage, så kan det godt være noget med, at man kommer til at savne sin mor og far lidt. Men er det sådan? Savner jeres mor og far? Ja, lidt. Ja, men altså, vi har det så fedt sammen, at det gør bare, at vi ikke tænker så meget på det. Det er jo gode tegn, ja. Når I har det godt til. Ja. Der ligger sådan en sportshal lige hernede. Har I gået på den? Ja. Mange gange. Ja. Er det et sted, hvor der er fyldt med mennesker altid? Ja. Det er nemlig lige præcis det, der er. Fordi på den her sportsallé, der ligger hernede, der er der travlt hele dagen. Der er spillere, der er forældre, der er trænere. Ja, alle, der vandrer frem og tilbage mellem kampene. Man kan sige, at sportsalléen, det er sådan en motorvej til Vildbjerg Cup. Og her mødte vi nogle piger fra Nørrebro United. Vi har lige været ude og spise is, så nu går vi bare en tur med pigerne. Og så har vi også spillet kamp. Og der vandt vi så 2-1. Jeg synes, det er super fedt. Man får masser af nye venner, og stedet er også bare fantastisk. Ja, det er en god oplevelse. Kom ud med holdet og prøve noget andet end bare normale kampe. Ja. Og så vinde noget, hvis man så er god nok. Ja. Altså, mellem kampene, der går vi bare rundt for det meste. Snakker, hygger, sidder i teltene, hvor vi bor. Ja. Og så nogle gange lidt fodbold for sjov. Mm. Altså, vi har et rigtig godt fællesskab, og vi er rigtig gode til at kommunikere sammen. Ja. En hilsen hjem fra, fra Vildbjerg til Nørrebro, kan man sige. Der er faktisk ret mange hilsner og postkort hjem. Det er i hvert fald det, vi kalder det, når vi beder spillere om at sende en hilsen hjem fra Vildbjerg Cup, for at fortælle familien og venner, at alting det er godt. Hej, vi er fra Norge. Vi er i Danmark på Vildbjerg Cup. Om jeg vil sige hilsen til mamma. Hej mamma, love you. Hei mamma! Jeg er veldig glad. Jeg har det veldig kjent i Vildbjerg. Og jeg er fra Randaberg. Woohoo! Party! Hun våg er best! Ikke tro på det. Randaberg. Hun våg! Hun våg jenten er best. Hun våg! Takk for oss! Og det var lokal update. Ha det bra! Det er tid til, at vi skal lukke den her udsendelse ned, men inden vi siger tak for i aften, så vil det jo være sådan, at I slutter af med en TikTok-dans. Vi åbnede i udsendelsen med at snakke lidt om TikTok, fordi det var mig med jeres guy, som stod på TikTok. Det kan være, at I bliver det med den her dans, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald sådan, det bliver, at I kommer til at lukke udsendelsen af. Er I klar til det? Ja. Det er klar til. Så der er ikke ret meget mere tilbage fra den her udsendelse. Vi ses i morgen, hvor vi sender igen i morgen formiddag, og så lukker vi altså udsendelsen af på en TikTok. Sig tak for i aften, og sig tak, fordi I kiggede med. Så jeg vil sige værsgo til jer. Vil I vinke? Vinke?